Ja, velkommen til Bibelslunds guldrødsmark. Vi har dykket, vi har da sået en 30 millioner guldrødsfrø, som vi regner med, at når de er færdige, så de er oppe på en 600.000 kilo guldrød. Det kan lyde ret meget, men og det er det sådan set også, når man skal spise dem alle sammen selv. Men det skal vi heldigvis ikke. Vi har ja til at hjælpe os. Vi har dykket nogle forskellige farver og typer. Så vi har selvfølgelig den almindelige orange guldrød, og så har vi dykket den røde, som er ret flot indeni. En hvid guldrød, en gul guldrød og en rund guldrød. De hvide og de gule, det er sådan set sådan en guldrød i gamle dage nok har set ud, hvor man begyndte at krydse og forædle, og så fik man den orange guldrød, som vi kender i dag. Smagen på de orange er lidt sødere end på de andre farver. Så vi er ret stolte af vores mark i år, fordi det lykkedes rigtig godt.